Type 2-diabetes er en livsstilssygdom, der kan udløses af flere faktorer. Rygning, for lidt motion eller for meget indtagelse af fedt og sukker er de mest udbredte faktorer. Men generne kan også være den afgørende faktor for type 2-diabetes. Således har børn fra familier med type 2-diabetes en relativt højere risiko for at nedarve sygdommen, og samtidig vil sygdommen indtræffe tidligere, altså i en yngre alder end ellers. For denne risikogruppe er det derfor af afgørende betydning at være opmærksom på de muligheder, der er for selv at kunne gøre en afgørende forskel i valg af livsstil. Sygdommen kan nemlig undgås ved en sund livsstil. Risikoen for type 2-diabetes kan minimeres eller måske helt fjernes ved at undlade at spise mere end den anbefalede mængde sukker og fedt. For meget sukker og fedt sender nemlig kroppens insulinproduktion på overarbejde, fordi hormonet insulin kan regulere og nedsætter kroppens blodsukkerniveau med den konsekvens, at bugspytkirtlen til sidst ikke længere kan producere insulin. Så at sige, bugspytkirtlen er slidt op. Dermed er type 2-diabetes indtruffet. I Danmark anbefaler Sundhedsstyrelsen en daglig mængde sukker svarende til 10% af den almindelige kost. Til sammenligning kan det nævnes, at man i USA anbefaler en værdi svarende til 25% af den daglige kost. For meget sukker medfører, at kroppen oparbejder et energioverskud, og sukkeret bliver omdannet til fedt i stedet, hvorefter det lagres i kroppen og opbevares som overflødig vægt. Kort sagt, så kræver den stigende overvægt øget insulin som energitilskud til fedtcellerne, og det medfører, at bugspytkirtlen kommer på uhensigtsmæssigt overarbejde. En anden alvorlig faktor er rygning. Undersøgelser har vist, at rygere har dobbelt så stor risiko for at få type 2-diabetes som ikke-rygere. Og hvad værre er, det er ikke kun rygerne, der har en øget risiko, men også personer, der er udsat for passiv rygning. Rygere har helt op til 22% risiko for at få type 2-diabetes, mens passivrygerne har en risikoprocent på helt op til 17%. Manglende bevægelse er en anden væsentlig årsag til type 2-diabetes. Daglig motion, ja bare 30 minutters gang om dagen, nedsætter risikoen for type 2-diabetes betragteligt, endda selvom man er overvægtig. Undersøgelser viser, at aktive og overvægtige personer opnår at have samme risiko for at få type 2-diabetes som ikke-aktive normalvægtige. Derfor er der grund til at tage alvorligt, at nutidens børn og unge får meget mindre og alt for lidt motion. Der er alt for lidt bevægelse fra pladsen bag den populære computerskærm eller foran tv. Pladser, der spiller en alt for stor rolle for en alt for stor del af vores børn og unge. Ikke mere snak, det er handling, der skal til. Og her er det forældrene, vi appellerer til. Forældrene, der forstår, at betydningen af de følger, deres barn må leve med resten af livet med en diagnose som type 2-diabetes patient. Børn og unge skal aktiveres for at undgå de mange truende livsstilssygdomme med en forringet livskvalitet og de talrige følgeproblemer type 2-diabetes kan give som